det er længe siden, jeg har hørt fra mig. Men det er også fordi, jeg har så travlt. Altså, jeg har også et arbejde, jeg skal passe. Og jeg har også nogle børn, og jeg har også en mand, og ja, det har I ikke regnet med, men det har jeg altså. Jeg passer dem faktisk. Men så er det jo, at jeg synes lige, skal se, jeg har lige været frisøren i går, for at lave et nyt hår. Ja, og det har jeg jo, det er jo faktisk derfor, jeg er her i dag. Det er fordi, at jeg har inviteret gæster her i weekenden og til noget, der hedder fri leg, og der skal vi rigtig hygge os og lege og volleyball, og hvad har vi? Og så er det jo, at så skal jeg slå græsset. Og det har jeg jo gjort, og jeg elsker at slå græs. Så det har jeg jo prøvet at gøre, men så